tænke. Ja, det er det. Det var da også... Nej, så ja. Hvad var det? Hvad var det? Ja, en vodka og lime. Ja, det var jeg da lige nu. Altså okay, det ved jeg, men det er lige med syn. Det er derfor, men de er i øvrigt. Kan de høre, at jeg vinker? Ja, rulle, rulle. Lige med fanden. Der dør jeg, sagde jeg. Jamen her, husk mig, hvad tror du, de siger, hvis de står på dig i den rum? Det er ikke noget. Skal du sige? Jeg siger, at jeg lige bliver klippet også. Den er sgu også nødt til at tro. De kan sgu antage i skål. Ja, det var hende der. Kartoffelbrunnen. Kartoffelbrunnen. Men det var sådan. Kan ikke blive længere? Kan ikke slække op over tryen? Kan han det? Nå, der må længere i eftermiddag. Det er også det, jeg altid har sagt. Men det er også fordi, at snuden den er fandme. Mal, han kan stå og vindsurfe uden sejl. Det er kun, hvis det er sigevind. Så godt, det kan jeg også meget godt. Hva? Hvor er det straks nu? Det er da også kun to. Du skal slet ikke være urolig, fordi det lys derovre, det ødelægger det hele. Man kan overhovedet ikke se, hvad der foregår. Så er det, som det skal være. Kan vi ikke slukke det lys derovre? Prøv lige vent. Hvad skal du have? Prøv lige at vente. Nu skal du fotograferes. Svend, det kan bruge det. Hvad er nu, det hedder det der? Klip! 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 Kort! Det er derfor, det er så mørkt. Nu optager han godt. Helt fax. Nu optager han jo, så det gør noget. Det er så sige, at det er... Det er pæver, det er jo godt. Hvem er det? Det er fandme godt nok uhyggeligt, det der. Det gik det lige når fanden lige med på ryggen. Har de talt sammen? Det er lige når på ryggen, det her med om der. May we be here? May we be here? Hvor er lige smidt der i? Kan du i så få lov til at be her? Smidt bare vi her, lad det ikke i samme sted.